ensemble Folk Baltica er en festival. Dette her er festivalens ensemble, består af 50 unge musikere fra begge sider af grænsen, danskere, tyskere og talenter i alderen 15-25 år. I morgen spiller de i Telt 2 klokken 10:30, men lige nu spiller vi to numre mere for jer. Og det næste nummer er et sæt Sønder Honinger fra Fanø. Og her vil jeg gerne præsentere min bror, Andreas Tophøj.